Velkommen tilbage til I morgen om morgenen. Vi er Olivia Fatima og Janna. Okay, Det... så vi har været i Rema, som der er lige ved siden af, og bare købt alt for mange snacks. Men vi har sådan og pizza. Ja, vi har hun købte også pizza. Det har vi spist. Men vi har købt alt for mange snacks, og vi skal sådan rigtig hygge, og vi har faktisk en plan på den her gang. Ja. Sidste gang havde vi en plan, men det var en plan, vi lavede sådan 30 minutter før vi faktisk startede. Ja, i dag har vi en fast plan, så vi sørger for, at den ikke bliver så lang. Fordi, if you know, you know. Den blev ret lang, den der video. Det var slet ikke med vilje. Så nu begynder vi så bare at gøre det meget langt. Ja, det var slet ikke med vilje, men tusind tak for alligevel se den hele. Altså, hvis I har set den hele, og det er også forståeligt, hvis I ikke har. Den var rigtig lang. Jeg kunne ikke komme hjem. Altså, desværre, vi har ikke selv set episoden, men vi elsker jer. Hvad hedder det? Den er så sløret. Ja, Det er dig, der har sløret. Det er fordi, du sidder så langt væk, jo. Ja, hvor sidder du? Hvorfor jeg sidder? Hvor Skal sidder jeg du med dunke sådan- ind i dig, eller hvad? Du er ikke i nærheden af mig, faktisk. Det er fordi gardiner. Du har ikke lukket gardiner ordentligt. Jo. Nej. Nå, vi skal starte overfra igen. Nej, jeg kan bare klippe det her ud, jo. Ja. Jeg har ikke lyst til at sidde og klippe hele tiden. Nu skal jeg høre. Nå, så lærer mig det. Det er fint nok, så hører de lidt af vores private liv. Det er ikke vores privatliv, det er bare en situation. Du skal sådan sørge for Jeg ved ikke, at du vil sige privatliv, men altså, det er ikke privatliv, det er bare vores deciderede situation. Hvad laver du? Hvad skal jeg gøre? Det er sådan her, jeg gør det sidst. Wifi material. Har du ikke lyst det? Hvad? Nej. Mig? Du lukker ikke gardin. Jeg lukker ikke gardin, så er wifi material. Ja. Okay, tag det Fatima. Tag det som et komplimenter, ikke også? Hvor blev min computer af? Nå. Hvad skulle du ellers til det så? Nå. En negativ ting, fordi hvem siger, jeg ikke lyst til at være mand, ha? What if I wanna be a husband? Nej, okay. Then turn to a husband. Nå, hvad var det? Den turn to. Der er god. Nå. Log in. Ja. Jeg tror... Nej, log in. Okay, vi skal gå i gang med en sjov morgen fra the one and only Olivia. Okay, så. Det ved jeg. Okay, det der. Okay. Så, det var fredagen, inden vi tog på påskeferie. Og vi har samfundsfagets første modul. Og jeg havde bare sådan overhovedet ikke lyst til det. Så jeg så længe og tænkte, ved du hvad, jeg siger til min mor, at min samfundsfag er aflyst, så jeg ikke kommer. Og så sådan, min lillebror, mig og min lillebror gik på en privatskole, og så skulle vi starte klokken 9. Så han skulle starte klokken 9. Og jeg skulle gå, tænke set, lidt over 9 for at nå det til klokken 10 her på skolen. Så min mor var vågen, og min lillebror var vågen. Så vågnede jeg, og så sådan så ser jeg, at min mor har købt ind i Rema og Netto for sådan madpakke og snacks og alt muligt, ikke? Og jeg var sådan, lækkert, jeg kan få en lækker mormor. Og så sådan begynder jeg bare langsomt at gøre mig klar. Og så lige pludselig, så kan jeg bare se min mor. Fordi min dør er lige ved siden af hoveddør. Så jeg kan bare se min mor, hun går forbi sådan der mega hurtigt i spejlet. Og så kommer min lillebror ind, og jeg har bare sådan høretelefoner på, ikke? Og mens hun var ude og sådan handler ind, har hun også skrevet min hund. Så viser hun så har glemt min hund ved fucking Netto, mand. Hun har glemt min hund i Netto. Så sådan, hun har været nede, fordi at hun var nede at handle i Netto først. Og så gik hun var nede handle i Rema. Og så gik hun over til Netto, men så løb hun over til Netto, så min hund ikke ser min mor. Fordi min hund ser min mor, så begynder hun at være sådan helt hyper og gø midt ude på vejen der, ikke? Så når hun løb ind til Netto, og så da hun kom ud i Netto, så havde hun bare sådan poser. Så glemte min hund ved den der krog ting. Oh my god. Og så sådan, ser jeg bare min mor løbe sådan fra i gangen, og så sådan kom min lillebror ind og siger, mor har glemt Buddy i, det er det min hund hedder, Buddy i fucking Netto. Og jeg tænker bare sådan lidt, fuck har du glemt ham? Altså jeg har også glemt det, og sådan, jeg glemte at jeg havde ham, men jeg gik ikke hele vejen op i lejlighed. Altså egentlig, hun glemte ham, ikke? Hun glemte ham i 10 minutter. Altså hun var oppe i lejligheden, hun skiftede tøj. Ja, fordi altså, hun var også i Netto, og så tog hun hjem jo. Og så tog hun hjem, og hun skiftede tøj, hun pakkede ud, hun gav mig morgenmad, gav min lillebror morgenmad. Og så alligevel, så vågner min lillebror sådan helt fra hans seng og går ud og tager tøj på. Og så sådan, hvor er Buddy han? Og så sådan, prøver vi at lede rundt, og så sådan, og min mor sådan lidt, havde jeg Buddy med herop? Og så har hun fucking glemt min hund i det fucking Netto. sygt. Og jeg tænker bare sådan lidt, okay, Det er jo bare en ligesom god at start glemme på sådan sin en børn i fredag. børnehaven. Basically. Men Han er altså glemte tredje du barn. hund i Netto? Altså sådan ude
foran Netto. Han stod der i hvert fald en halv time og ventede. Stakkels Fatima. Mm. Ej. Well, han havde en ret kaotisk morgen, kan man sige. Til gengæld ikke, da jeg kom hjem igen, så var han sådan helt klistret op af mig. Jeg kunne ikke lide min mor mere. Shit. Hun glemte ham i Netto. Mm. Det var sygt. What? Ej, jeg var slet ikke klar, fordi hun var ved at forklare os den her morgen. Efter matematik. Og så sagde jeg til hende, ved du hvad? Gem den. Ikke sige det til os. Gem den. Jeg var ikke klar, hvor det var, din hund blev freaking efterladt i Netto. Jeg tænkte også, at det var ret god. Sådan. Den er, wow. Men du ville også så meget sådan sige det den dag til os. Ja, hun var Jeg sådan, vil så ej, kan jeg ikke gerne. sige det? Ej, lad mig bare, nej. Ikke sige det. Gem det. Men så på vej hjem, ikke? Så var I ikke med på vej hjem. Og det var der, Hanna til det. Ja, og så sagde jeg det til Hanna, og hun var også bare sådan helt, hvordan glemmer man sin hund? Hun havde også en god reaktion, så det var meget dejligt. Gal, din Capri-Sun er shiny. Prøv at drikke den. Prøv at se. Lysestråle. Det er fordi... Shiny. Det er fordi, vi stråler, okay? Alle sammen har vi stråler. Så Capri-Sun stråler. Jeg troede, du skulle til at gå i gang med sådan... Ja, men når lyset rammer den her form for... Jeg skulle til at sige, oh my god, men jeg var ikke lærer, der sidder sammen Jeg med tror fandme ikke, jeg er den type der. Er du sikker? Ej, det gør jeg normalt slet ikke. Jeg vil gerne prøve med Monster. Monster? Monster Capri-Sun. Nå, Ja. det er den der... Det er multi. Ja. Monster er sådan... exotic? Nej, ikke exotic, men sådan exotic frugter. Altså mango, bærs, ikke bærs. Jeg mener papaya. Ja, okay. Den smagte rigtig godt. Hvad var resten af planen? Nå. Så the plan for today, altså planen for i dag, er, at vi laver 2 truths and 1 lie. Altså en sandhed og så en løgn. 2 sandheder og en løgn. Og så efter det, så laver vi who's most likely to, altså sådan, hvem er mest til at gøre det her. Og så peger vi, eller sådan noget. Okay. Så det er ret hyggeligt. Vi har spørgsmål, vi har allerede skrevet ned. Skal vi så ikke sige, at det sådan er enten dig eller Fatima til at starte med, vi har 3, og så det er mig bagefter? Ja, Jeg så har faktisk passer også det. kun 2. Har du det? Ja. Okay. Det er også fint, så starter jeg, tænker jeg. Skal jeg starte med den, Fatima allerede ved? Fordi jeg skulle forklare Fatima af en eller anden grund, hvad spillet gik ud på. Og så brugte jeg en rigtig god historie. Hvorfor det? Det er lige meget dyrt, jeg synes, de skal vide, at du ikke er med i den her runde. No. Det er kun Olivia, der gætter på den her første runde. I kan også gætte med i kommentarer. Der er den, der dropper. Ej. Sug den, ikke spil den. Er du ikke klistret? Nå, okay. Var det overraskende. Nå. Fordi det var nogle ret gode historier, jeg kom på. Okay, jeg starter. Så min første en Men kan jeg stille spørgsmål bagefter, eller er det bare sådan direkte, jeg skal sige det? Det kan vi se efter, hvad du hører. Altså, det kan vi finde ud af, når du har fået Okay, hvad det er. Okay, det første er, min søster er blevet kidnappet af aber. Min nummer 2 er, at jeg var i praktik i en skraldefirma. Og min tredje er, at min far tabte mig som barn. Hvilken er løgn? Altså, kan I høre, hvorfor det var gode? Det var en god en. Du må stille mig spørgsmål. Du må stille spørgsmål, og må kunne sådan svare med et enkelt ord. Skal vi sige det? Okay. Hvem sagde til dig, at din far tabte dig? Min far. Okay. Hvor var I henne, da det var, at din søster blev kidnappet af aber? Et bjerg i Saudi-Arabien. Hvor gammel var du og din søster? Var jeg? Og din søster? Min søster var cirka 1 eller nogle par måneder. Og jeg var 3, tror jeg. Eller skulle blive 3. Okay, det gav bedre mening. Fordi i mit hoved, så var hun 7. Ved ikke hvorfor. 7? Jeg tænkte, enten var du 7, eller så var den anden. Det var bare sådan 7. Okay. Hvorfor var 7 noget? Jeg har det ikke kvarter på. Okay, og du var i praktik hos en skraldefirma. Nej, ikke skrald i hvert fald. Hvorfor? Det var det eneste sted, jeg kunne få mig praktik. Okay. Var du i 8. eller 9? Jeg havde kun praktik i 8. Okay.
Og det var en uge? Eller 5 dage, eller hvad man siger? Ja, 5 dage. En uge, en skoleuge. Okay. Popcorn. Hvorhen? Hvorhenne? Ja. Ude i Hvidovre. Okay. Så... Det er virkelig dejligt, at jeg bare ved det. Jamen, Det er pisse dejligt. jeg vil bare vente til, når du... Altså lige om lidt, så tænker jeg, at det er jo en af jer to. Og så vil jeg sådan, Okay, Det dufter så godt. Jeg elsker Rema popcorn. Det er sådan faktisk det bedste. Er det god? Altså, ja, men, Det er jo rigtig god sådan, nu. det lyder ondt at sige, men jeg siger det ikke. Okay. Jeg tror... Nej, vent. Hvis din far sagde til dig, at han tabte dig. Altså, du var baby. Der tabte. Okay. Tager mig som barn. Sådan, er det der, man spørger, hvordan? Hvordan? Ja, altså sådan... Det må jeg først forklare efter. Hvis det er rigtigt eller forkert, jeg kan ikke begynde at komme i detaljer for historie. Kan med det? Okay. Men hvis det er for... Det er det, der er sjovt ved det med tusind hvis jeg kommer med Italia, så kan jeg jo se, hvad der er rigtigt eller ej. Hvis jeg kan stille spørgsmål, og du kan komme med en detaljeret en, så kan jeg jo se, hvad der er rigtigt. Lige meget. Okay, jeg tror... Det jo handler om, at jeg er en god løgner, så... Hvad tror I, guys? Skriv dem ned. Ja. Fordi det er en rigtig crazy en. Og jeg tror ikke, den er nem. For de fattige med at gætte i hvert fald ikke rigtigt. Det siger jeg bare lige. Okay. Jeg tror... Jeg tror, at du var... Jeg tror ikke, du var praktik i træt, fordi jeg ved, du har været i Lejland. Ja, that's true. Ja, jeg har ikke Der været kom lige i tanke om, at du har været i Lejland, da vi Jeg har ikke været i et skraldefirma. Du var i Lego... Du var i... Jeg var i Eventyrfabrikken. Den der... Eller Funplay, den hedder nu. Den står ude i Ballerup. Ja. Nej, jeg har ikke været i et skraldefirma i Hvidovre. Det fandt jeg skulle lige på. Fordi jeg vidste det godt. Jeg vidste, der var et eller andet med den der, der ikke gav mig nok informationer. Fordi for det første, da jeg hængte på min egen, praktikuge, så kunne jeg snakke med dig og med, en eller anden på vej hjem fra idræt om det. Og så sagde du har været der, at du ikke fik noget efter, og jeg fik noget efter. Der kan jeg godt huske det. Så var sådan lidt, fordi det var derfor, jeg spurgte, om du var 8. og 9. klasse, fordi det kan godt være, at nogen har jo 2. Så Ja, men vi havde sådan, kun en i 8. Jeg havde ved ikke kun lige, en i hvorfor 8.. vi ikke... Det var fordi 9. klasse var sådan... Hvis du havde lyst, men du ville få fravær for det nu. Præcis. Så jeg var sådan, hvorfor fanden ville jeg så gøre det? Okay. Men ja, jeg blev tabt som barn. Det var jeg ikke overrasket over. Og hvis jeg så var ved at blive kidnappet af aber. Hvordan, altså, hvad skete der? Så hvad hedder det? Vi var oppe på bjerget i Saudi-Arabien, dengang vi boede der. Og min, hvad hedder det? Min mor, hun var i gang med at holde min søster, og var i gang med at drikke noget vand. Og så var der en abe bagfra, som prøver at få fat i vandflasken. Og så min mor, hun laver jo sådan den der vend rundt. Og så tager aben sådan fast i min lille søster. Så min mor holder jo. Og så min mor, hun og bringe vandflasken og fløj. Og min far og mig, jeg er jo oven på min fars skuldre. Og de står bare og kigger på os, så vi kigger på sådan, oh my god. Hvad fanden gættede du på? Nu gætter på aben. Nå. Troede du, vi kunne have fucking praktisk? Jamen, det er lige præcis det. Jeg var sådan, så kom den første. Har jeg været og snakket i 20 minutter? Det kunne han da sagt. Det er fordi, vi startede videoen. Altså, vi startede ja, den rigtige episode i ret lang tid. Wow. Ja. Så i den rigtige episode, så er der ikke gået 20 minutter. Det er rigtigt. Så. Okay. Hvad er det? Vil du tage den første? Vil du tage den næste første mad, eller skal jeg gøre det? Ja, Hvor er der den på? Tina, okay. Du ikke spurgt, hvor jeg blev tabt som barn. Jeg vil ikke overraske den lidt. Det var ikke det, der var forvirret mig. Det var forvirret mig at kidnappe en baby. Det var fordi kidnappningen af babyen, den var sindssyg, men jeg kunne også godt se det sådan ske. Det lyder insane, når du siger, at det lyder som om det kan ske. Fordi, jeg ved godt, det er derfor, jeg vidste hvor du boede før i Saudi-Arabien. Jeg tænkte, at det kunne godt være sådan et eller andet. Det kunne godt være. Ikke fordi det var med vilje overhovedet, jo. Men det var godt, der var sket et eller andet. Og så tænkte jeg også, og så et eller andet med den her skraldespandsting, ikke? Det er et eller andet, der ikke giver mening for mig. Over sådan det giver også det. Skraldespanden. Og så efter jeg spurgte jeg vidste godt, du vidste, jeg havde været i praktik. Det er det jo, så var sådan... Men jeg skulle have sagt det i 9. Ja. Nå, lige meget. Hvad er det? Okay. Så, den første. Og dem af dem kender vi ikke sammen. Ingen af dem kender, så vi det var kun lige den der. Okay. Så da jeg var i Tyrkiet,
der var vi i sådan et tog, eller sådan en metro, eller hvad fanden man vil kalde det for. Og så ender det med, at altså, vi er sådan en kæmpe, kæmpe familie der derhenne. Så ender det med, at jeg er i det tog der, og så... Hvorfor er du så langt væk? Jeg føler, hun er så langt væk. Jeg ved det heller ikke. Du sidder også næsten ude på hjørnet. Slap af, jeg spiser dig ikke. Sådan der. Prøv at se. Okay, undskyld. Okay, Opra. og så forlod de mig alle sammen, og jeg sad... I toget? Ja, og jeg sad stadig derhenne. Og så kørte den bare videre, og jeg forstod ikke, hvad det var, de sagde, og hvor jeg var henne og det hele. Fordi det no shit var på tyrkisk. Så jeg sådan, what the fuck is happening? Og de kunne heller ikke forstå noget. Fordi de sådan heller ikke kan tyrkisk på den måde. Men de var ret mange mennesker. Det er den første. Nummer 2, det er, at jeg sad på jeg har altid sad på min fars skulder. Og så puttede jeg hele tiden og slog sådan på hans hoved og bankede sådan her. Jeg synes, det er Det er sikkert løgnen. Jeg kan forestille mig det bare, fordi hun var aldrig indrømme, hun har pruttet på sin far på video. Okay. Og den sidste er, at jeg er dunket ind i enden af et bord. Sådan et glasbord. Og så endte jeg med bløde ud af hovedet, og så endte jeg i skadestuen. Og så skulle jeg åbenbart få lavet en forsyning. Altså syg. Ja, jeg hun skulle skulle blive få syet. Men jeg blev ikke syet, fordi at min mor havde været klog nok til at tage noget koldt på mit hoved, så de ikke havde brug for at sy det. Og så kom Hvis du skulle syge, skulle du blive klippet skaldet? What the sick, man? Nej, jeg vil ikke give dem lov til at klippe mig. Nej, men hvis skaldet. du skulle syge, lad os sige, at din mor ikke gjorde det der. Skulle du så blive klippet skaldet? Nej, Hvorfor ikke? nej. Glem det. Jeg tror, det er den, der er løgnen. Jeg tror, det er den, der er løgnen. Hvordan skulle du syge, når du har hår på Nej, jeg har nogle gode spørgsmål. Shush. Hvorhenne var det, du blev ramt i hovedet? Altså sådan, hvor? Hvor på hovedet? Sådan her. Så du, ramte, Ja, så du skulle være nede og tage noget op og banke den op i den? Nej, jeg var bare henne. Jeg leg, og så... Nå, du var så højt. Okay. Det var den anden. Hvor lang tid sad du i toget? Ja. Jeg kørte sådan i en halv time cirka. Hvordan fandt de dig igen, altså? Må jeg gerne fortælle det? Nej. Altså, Jamen, det. hvor lang tid gik der før, de fandt dig? En halv time. Cirka. Okay, Så de gik ud af toget, bussen, eller hvad det var, der gik ud af transporten, uden at du faktisk var der? Ja. Okay, fint. Og jeg sad bare, og det er fordi, jeg sad... Nå, De men fandt må jeg dig sige det, i eller samme tid, som du sad i den. Nå, men det er fordi, jeg sad... Nej. Jeg sad sådan... Jeg sad med halvt lukket. med i år. Jeg var sådan halvt lukket i øjnene, ikke? Og så sad jeg bare og lænede mig ned, og sådan vinduet var lige foran mig, og så tog de bare, og de gik bare sådan for tog. Okay, den er 100% rigtig, for du sidder og forklarer alle mulige ting nu. Hvor gammel var du, da du sad på din fars skole? Jeg tror, det var sådan 5. Jeg var ret lille. Var du lille barn? Okay, fint. For 5-årig. Det var lidt... Fordi min lillebror er sådan 3, og han vejer allerede sådan 20 Jeg siger det bare. I skal ikke tro, fordi jeg sidder og siger, at jeg var og alt muligt, som om, at det faktisk er sket. At det faktisk det er skal sket. godt være løgn. Du skal ikke give os hint lige nu, det er også, det skal Ja, ved du hvad? Ja, men det er Jeg fordi, du synes- tager det som et hint. Jeg vil gerne, men jeg tager det bare som om, Ikke at dig. Hvor gammel var det, da du ramte ind i hovedet? Hmm? Hvor gammel var det, da du ramte ind i glassen? Ting. Jeg har faktisk ikke tænkt over sådan noget, for at være helt ærlig. Jeg ved ikke engang, om jeg var 5 der, da... Altså sådan, jeg har Hvor ikke tænkt... højt, hvor højt var du så? Altså, var bordet så højt, eller hvad? Hvor højt var bordet? Bro, jeg var i gang med at lege, siger jeg. På gulvet. Ja, Okay. Men du sagde, du sagde bare, ja. du sagde bare, du gik rundt, og så ramte Jeg tror, jeg har lyst til at sige... Det er den første rigtige. Den første er 100% ret rigtigt, det kan jeg godt forestille mig, som faktisk er sket. Fordi... Ja. Det, Og sådan, ja. toeren, den synes jeg ikke giver nok information, men treeren kan også... Træerne er bare Så sådan... giver du mig fake information. Jeg føler også, det er straight up løgn, det der med glasset og bordet. Fik glasset i stykker? Nej. Ja, det kan jeg altså spørge. Mm. Skal vi tage en hver side? Vent lige. Hun bankede sit hoved og fik et hul i hovedet, Ja, det kan fordi vi det gøre. skulle syes. Men... Men hvor hårdt? Nej, ved du, det kan bare ikke det er mening. præcis. Ja, jeg tror, til det den sidste. Det er træeren, den med glasset. Gætter I den? Ja. Er I sikre? Ja. Er I 100? Ja. Altså, er I bombesikre? Ja. Du er ikke sikker, mand. Jeg har aldrig været så Nej. selvsikker med Det er ikke den. Er det den med Er det fast det- nummer 2? Det er Nej. den tykkede. Er det en tykkede? Løgnen er i Tyrkiet. Så vent, du var... Vent lidt, 2 sekunder. Så du var 5, så du både på din
fars skulder og Men hun var et puttede lille ham. barn jo, det kan jeg godt Jamen, hun sagde, jeg var 5 år. Ja, jamen, jeg, Ja, ved, men ikke, jeg tror ikke, jeg var hvis fem. Altså, jeg var virkelig en lille. Jeg var sådan Det er lille, det, så må du have som været en din lille søster. pige. Endda måske Det den er det. mindre. Hun er 3, det er sådan cirka den alder, man også kind of sidder på. Men en 5-årig, så må du være en ekstremt lille 5-årig, hvis din far kan være der på dine skuldre. Men hvad så med hvordan om de hoveder? Fuck, du ikke sidder. Det er fordi, jeg ved, det der talblind. Det må Talblind. bare Jeg ved, tal. Jeg ved ikke, hvor gammel altså sådan folk er og sådan noget. Damn. Det Men gør det er jeg fordi- faktisk, men... Ej, den Ichikyd lød så overbevist. Fordi vi har mistet hende før, jo. Det vi er så vant til, at Betty med sådan faktisk bliver væk. Den var god. Kakao. Har du så haft en oplevelse sådan der, eller er det bare sådan noget, du har hørt det? Når jeg er blevet mistet? Ja. Jeg er aldrig blevet mistet. Min mor ved, han har blevet fucking bange for mig. Også min, eller mere min mor. Det er det sådan, faldt du virkelig bare på sådan en, der hører? Jeg blev væk i det. Så så da du ramte hovedet ind, så samlede du noget op, eller gik du decideret ind i? Da jeg hvad? Hvad skete der? Hvordan fik du hul i hovedet? Jeg kan ikke huske det. Jeg vil gerne med lege eller sådan noget. Så du bare ramte ind og ramte ind i noget. Din Jamen, jeg mor ved sætte noget Nå, koldt lige på. pludselig så kom det sådan, den dunkede op i mit hoved. Og så lige pludselig begyndte jeg med at bløde virkelig meget. Og skrige, og så blev jeg hentet af min bror. Og alt muligt, så kørte vi til skadestuen og sådan noget. Damn. Okay. Nå, så er det Olivias tid. Okay. Hun havde nogle problemer med at få hvad de siger. Jeg kunne ikke huske noget som helst, okay? Så eller den første i hvert fald. Jeg har dræbt en due. Nummer 2, mens jeg var ude og gå. Den er ikke så chok. Jeg er ikke så chok. Da jeg var ude og gå en tur med min hund, så var der en, i hvert fald ældre dreng, der gik op og spurgte om mit nummer. 3, mit lærer var pedo og var... Den er rigtig, det synes jeg, du har nævnt. Men Altså, det er sådan... Var pedo og var ret interesseret i mig. Nå, i dig? Jeg ved, jeg føler, du har nævnt et eller andet med en creepy lærer før. Jeg siger, at den første er en løgn. Hun har dræbt en due? Ja. Hvorfor det? Jeg kan ikke se folk, at de kan dræbe dyr. Så jeg kan ikke... Søde, jeg har dræbt en har, en due og en kalkun. Hvad? Det er normalt i Tyrkiet. Hvorfor det? Sammen med min Hvad far. har de gjort Vi det? skulle spise. Hvad er din tjorte? Hvad er en due? Fordi vi skal spise den. Der er ikke kyllinger derude. En due? Jamen, så spiser vi det i stedet for kylling. En due? Ja. Der er stadig kød på en due. Vi træffer mange duer, vi træffer. Hvad har hun gjort der? Hun har ikke gjort mig. Og hvad er det så? Det er det samme med fucking... Hvad hedder det? Edderkopper. Det er Hvad har det- edderkopper gjort med dig, men du dræber den stadig? Jeg dræber dem ikke. Nej, jeg dræber heller ikke edderkopper. Nej, men altså... Det er små mod vinduet. Se. Nej, men det er ikke, fordi der har gjort mig noget, men det er bare, jeg er sulten. Men en due er ikke... Altså sådan... Jo, det er ligesom en and, jo. er ikke spiselig. Jo, det er godt. Det er spiseligt sød. Det er ligesom, altså det er bare en mindre version af en kylling. Men det er et spørgsmål. Er din far ikke muslim? Jo. Du må ikke spise due som muslim. Jeg ved ikke, hvad du spiser, men vi har i hvert fald skudt, min far har skudt masser af duer. Min far har i hvert fald skudt masser af duer. Det er derfor, jeg er lidt... Men jeg har spist hare før. Altså, kan vi komme tilbage til min historie? Nå, ja, okay. Jeg føler faktisk, du kan dræbe en due, selvom... Nej, men jeg kan sagtens forestille mig, hun har gjort sådan noget i Sverige eller sådan noget, når de er på... Ja, jeg de kan der godt se, tur. jeg ved godt, hun har gjort det, men, Men jeg når gider hun ikke at mener sige- dræbe, du betyder ikke direkte, at hun har skudt en due. Jeg har altså slappet af. Hvad har I bare- så gjort? Med en kniv, eller hvad? Med hendes forældre, med hendes far. Hendes far har sikkert skudt duen, og det tæller, jeg tæller i hvert fald som, hun har også skudt en due, for hun var der. Kan du mene? Men jeg kan godt forestille mig, Nej, at det er Olivia... Jeg ved det ikke. det er ikke hendes actions, bro. Det er hendes fars actions. Din fars action. Og så, jeg kan godt forestille mig, at da du gik en tur, så var der en dreng, der kom op og spurgte om de sådan, fedt, der var en her i frokost i dag. Jeg Så føler også bare, sagde det er det en for løgn. sjov. Jeg føler, det er en løgn, det med snappen, fordi hun plejer at tale... Nej, prøv at høre, hun plejer at tale om, at der sådan, har været nogen, der spørger på min snap, ikke? Jeg føler sådan, hun prøver at sige det, for sådan, hun ved, at vi ved, at det sker tit. Nej, fordi Olivia har lige skrevet det her ned. Mhm. Olivia skrev dem ned Jeg tror ikke, hun efter tror sig. med det, jeg siger. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tror ikke, altså jeg tror virkelig ikke, Olivia vil sidde og lave sådan nogle mind games for os. Det gør jeg jo. Det gør du? Okay. Så tror jeg, altså. Jeg ved det ikke. Og den sidste, Hvad var det? det er en pædolærer, der... Men den kan jeg godt se, jeg synes, du har nævnt, at du havde Jeg føler godt, en lærer, der var pædo, men jeg ved ikke, hvis det var direkte mod dig. Den er rigtig, den med Pio. Det er det, jeg synes også, Ja. du var med. Det var Ja. rigtigt. Jeg tror, det må være du. Jeg tror Det også, må være du. Mm.
Tryk begge, så det er duen. Det er det. Nej, stop, jeg tror på pedolæreren. Nej, Det er det heller ikke. Det er bare med drengen. nummeret. Det er med drengen. Seriøst? Ja. Jeg sagde det til dig. Vi spiller games. Jeg sagde Du har dræbt en du. Jeg har dræbt Ja, den. jeg har sgu også dræbt en du. Men jeg skød den ikke. Jeg rev hovedet af den. stay Det, er noget, innocent. det, Jeg det der har har jeg ikke gjort. Jeg skød Ja, du, okay? stay innocent, bro. Jeg skød Like du det ved rev hovedet Jeg af. holdt det. Jeg fik... Eller min... Hvad hedder det? Vi var på en overlevelsestur Skulle jeg med min spise lærer. Med min pedolærer. Var ude på overlevelsesturen. Og så var han i hjemmeværnet. Og så havde han hjemmeværnet venner med. Så de fangede en masse duer. Og så de holdt fast på den. Og så har vi så bare hævet i hovedet af den. Og så spiste vi den bagefter. Det smager ikke godt. Det smager godt. Det smager ikke godt. Det er virkelig Jeg ved det faktisk ikke. Ja. Jeg var lille. Det er Mordisme. virkelig chewy. Mordisme smager ikke godt. Hvad? Mordisme? Hvad fuck er mordisme? Disme? Hvad er det så? Altså, What? Mordisme? Lige forklar. Ligesom, men du skal også sige til dem det der ord, du fandt på i dag. Sydomisering. Sydomiseret. Sydomisering. Jeg Sydomisering. blev sodomiseret. Nå, vi kommer tilbage til Sydomiseret. vi har alt for lang historie nu. Okay, Nu er det din tur. okay, min tur. Okay, Men nu ja. er Fatima også med, for hun har ikke hørt den her. Okay. Min pool eksploderede. Din hvad for en pool? Min Hvad? pool Pool, jeg troede pool. eksploderede. Jamen, Okay. okay. Kan ikke eksplodere, hvordan vil det Min, ske? jeg sad fast Hvad i, så bagefter? jeg sad fast i en kuffert. Okay. Min idrætslærer kaldte mig en virus. Godt. Hvorfor var du inde i en kuffert? Mig og min søskende var i gang med at lege, fordi vi skulle rejse til Tyrkiet. Hvor gammel var du? Og så snakker vi ældre her, 13, Nej, eller snakker vi nej, yngre, nej. under 7? Det var tilbage, da vi Hvor lang tid Shush, hun er i gang med at i snakke. Tyrkiet. blev du løst fast i kufferten? Nå, sikkert sådan 5 minutter. Min søskende kunne ikke åbne kufferten. Og hvor gammel Jeg var du? tror, jeg var måske 7. Okay, fint. 7. Og hvad var den første? Det var poolen. Var det sådan en pool, som der var oppe at stå? En oppustet pool. Ja. Var der luft rundt omkring, eller var der sådan noget plastik rundt om? Plast. Ja, altså sådan, var den, hvor du pustede den sådan rigtig op? Eller var Nej. den ude i haven, eller var den på badeværelset? Det var op i vores udendørsaltan. Uddannelsesdag, og det var sådan en sådan luftig en. Ja. Det var ikke sådan en der, de der plastik nogen, som der Nej, er den- rundt i haverne. Og de der, den Nej, der. ikke den der er boblet. Det er plastik og sådan boblet ovenpå. Nå. Det- you know? Ja, okay. Hvordan eksploderede den? Ramte den 19, eller hvad? Der var for meget vand i. Så den kapon. Okay. Var det mens I var i den, eller var det ikke? Nej, vi var faktisk ikke engang hjemme. Så den, I var hjemme, så bare åbnet, så kommer hjem, og så sidder den bare. Ja. Okay. Og din lærer kalder dig en virus. Hvorfor kalder din lærer dig en virus? Jeg havde glemt idrætstøj. Hvorfor skulle du Har så du gjort være det mange en gange, virus? eller har du den en gang? Hvad? Har du gjort det mange gange? Glemt Det var første gang, jeg mødte ham. Hvorfor Jeg kunne skulle godt vi se, at kalde lærer det kalder dig virus? en virus. Hvorfor en Altså, virus? sådan lidt. Den er løgn, den er. Hvorfor virus? Fordi han sagde, at jeg smitter de andre. Hvorfor Med at, skulle du smitte altså, Men jeg med havde at, glemt idrætstøj. Det kunne godt være en anden, der var virusen, og ikke dig. Du ved godt, Er du- er det- løgn! Men er det du tager fra historien, at det kunne være en anden en? Det var ikke mig. Det var overhovedet ikke. Den er bare løgn, den der. Men hun kunne godt glemme sit idrætstøj. Altså sådan lidt, hun Let me take my gut like I wanted with you, okay? And I didn't do because Jenna didn't want to. Ja. Så hun tror, Så poolen, kufferten og og læreren. idrætslæreren. Du kan godt se kufferten. Du kan også godt se. Men nu skal du ikke tage min, ikke? Altså, Hold nu kæft. fordi du ved, jeg er så sådan... Jeg er så klog. Jeg Du var er så så god. selvsikker, hva'? Hvor var I henne, hvis var du ikke var hjemme, da du var dyr på Vi var poolen? kommet tilbage fra Mekka Okay. Og hvor var det henne? i Saudi. Saudi. Bam, bam, bam. Det er Jeg fake. tror... Hun lyver ikke der. Mastermind. Jeg elsker det her. Jeg elsker det her. Jeg tror... Jeg føler, ja, poolen, Ja. at den er fake. Mm. Og du tror, Læreren. læreren. Nej! Er det kufferten? Det er kufferten. Guys, jeg var sgu et langt barn. Hvordan fanden skulle jeg passe i Ja, men det var en stor kuffert. Ja, Der jeg findes kunne store sagtens kufferter. gøre det. sgu. Jeg kunne ikke passe i en kuffert, og mine søskende kunne ikke lukke den, og vi sørgede også for ikke at lukke den, da vi legede med dem. Så jeg har aldrig siddet fast i en kuffert før.
Jeg har aldrig kunne sidde Så ordentligt fast. så min lærer kan Du du vil Og ikke min lærer har sidde der i kaldt 5 minutter. Det Nej. var Jeg ved. sådan logisk set, det ville man ikke. Du ville dø. Hvorfor valgte du så ikke den med kufferten? Jamen, det var lidt dumt. Nej, min lærer kaldte mig en virus, fordi det første dag, vi havde idræt, det var første gang, altså sådan, det var literally første gang, sådan, en af de første par gange, jeg kom på den her skole, så kaldte min lærer mig, du smitter af på de Var andre. det på den anden skole, den der skole? Nej, Elon. Den i Albertslund. Ah. Hvad hedder det? Du smitter af på de andre, for du har glemt idrætstøj, din virus. Ja, jeg kunne godt se Bro, I don't know Jeg you! kunne godt se en lærer kalde dig virus, fordi jeg så sådan Han- lidt... Idrætslærer er underlig. Og min pool, ja, den eksploderede. Den eksploderede. Og vi det fandt vil ud, jeg den godt eksploderede, fordi der var sådan en kæmpe sådan sprække Mm. i den. Så det var så, vi fandt ud af det, for vi var ikke. Altså bare, hele vores have var, altså, det var et mere terrasseagtigt. Ja. Okay. Men ja, Den var god. den var fun. Så var det ingen af os, der gættede rigtigt nu. Jo, jeg gættede rigtigt Du på gætter din, rigtigt på min. Men jeg har ikke gættet den andre rigtigt. De dør. Hvad? Du skal har sige en mere, har du det? Skulle jeg? Ja, du sagde, du Hvad havde sagde du to. ikke, jeg skulle have 3? Nej, altså sådan... To. Du skulle have to. Sæt? Ja. Ja. Jeg troede, du sagde Nå, sæt. det er fint. Det er Så fint. kører vi dig, og så kører vi mig. Og så er vi kind of færdige med det her. Det passer også Ja. med tiden. Vi prøver virkelig at holde styr på den her tid. Fordi sidste gang... Så Jeg kan godt hurtigt lave en. Nej, Nej, det er fint. Okay. Så, I har været hjemme hos mig. Og ude i altanen, så er der en gård. Ja. Og i gården midt om aftenen, så brændte en af vores skraldespande. Okay, det kan jeg godt forestille mig. Jeg er sådan nødt til matematikeksamen, altså den 9. klasseeksamen. Og min hund løb væk, og det var min skyld. Du snød en 9. klasseeksamen. Det ved jeg, du ikke har gjort. Så det, Hun har... Det. Du snød en 9. Ja, nej, men du har ikke snydt i... Du har ikke snydt. Du har ikke snydt. Du har ikke snydt. Jeg har ikke engang lyst til at gætte på det. Jeg ved, du ikke har snydt. Jeg gider ikke engang at Det tænke er ikke over engang det. sige, du har snydt. Hvad var den sidste overhovedet? Nå, det sidste år, hun har mistet sin hund. Det kan jeg godt forestille mig. Jamen, kom med dem. Det var min hund løb væk, og Okay, det var min skyld. hvor? Jeg kom med dem. Hvor løb din hund væk? Det var, vi var ude, mig og min lillebror skulle ud og være sammen med min farfar, og så glemte jeg at lukke døren, og så løb han ud, og så løb han løb han hele vejen ned i opgangen, og så nogen, der åbnede døren, og så løb han ud i hele kvarteret. Hvor lang tid var I ude? Vi var ude i en halv time, fordi vi skulle hele vejen hen til, hvor min farfar boede, og så ringer min mor til mig, og så var hun sådan, jeg glemte at lukke døren. Hvad? Hårdt arbejde, eller hvad? Kom, sæt dig ned. Så tag noget vand. Tag rigtig en kop croissant mere. Nej, det er derude, min vand. Derude? Ja. Hvorfor? Der er ude af. Hvorfor din drikke? Det er bare derude i dit skab. Nå. Vil du have vand fra min drikke? Ja, det er fint. Okay. Hvad var den første? Det var, at min skraldespand brændte. Jamen, det kan jeg godt forestille mig. Ved I, hvem gjorde det? Nej. Det kunne jeg slet ikke forestille mig. Jo, det er en typisk ting i Valby. Hvorfor skulle det ske ud af det? Det er meget standard, at der skraldespand bliver brændt på. Det er faktisk Ja, en men meget også almindelig ting. Hvad med det med Olivia snyder til? Nej, det er løgn. Præcis, det er jo løgn. Er der ikke kamera for at kigge på Ej, det? hvis du har snydt Olivia Det til var ikke den eksamen, måde, ikke? sådan på. Nå, okay. Hallo, Altså, det er Olivia. fordi, jeg var i et alene rum, og min lærer sad på den anden side, og jeg havde skrevet på mit blog. Olivia. Nej, du har. Hvem synes, det er shorts til Hallo? en eksamen? Nej, det havde jeg ikke. Jeg havde, Hvis du faktisk havde snydt. jeans på, som der var huller i. Så jeg havde huller i jeans, Åh. og så havde jeg taget den op, og så havde jeg lavet et lille sådan... Nej, du Papiragtigt har. Nej, du på. fucking har. Nej, du har. Du har ikke snydt til en 9. klasses prøve. Nå. Men vi skal lige filme det der til Mo, fordi altså sådan... Nå ja, så kan Mo se, hvad vi snakker om. Kajda. Det er derfor, vi var sådan helt obsessed. Fuck dig, hvad er det seriøst? Det er så dumt, du er! Min popcorn. Ej, heldigvis ikke mange. Det er godt, jeg sidder og spiser med. Vi skal bare rydde det op igen. Nej, jeg skal gætte. Jeg gætter på 9. klasse. Jeg kan ikke se det sådan noget. Ja. Men jeg kan få en kop croissant. Hvad siger man, du skal lige gætte? Hvad? Hvad gætter du? At du ikke har snydt. Du har ikke snydt. Ja. Har du snydt? Nej, hun har ikke snydt. Hun har aldrig snydt. Hun er pige, er innocent. Jeg er sådan noget til eksamen. Der er ikke til matematik. Hvilken
Jeg snød til naturfagseksamen, og Det er fair nok. jeg snød Altså, Hvordan folkeren- snød du i naturfag? Du googlede? I folkeren. i folkeren, fordi vi var til tværholdeprojekt, og det var mig og en anden gruppe. Og vi, mens det var, man skulle sådan, vi havde fået, vi skulle sådan finde ud af, hvad vi skulle sige og alt det der, ikke? Altså, når de lærerne er væk, ikke? Så sad vi bare på chat og spurgte, hey chat, hvordan gør du der? Shit. Og Det er fair nok. Og mig og alle Det er jo vores ikke ting, snyd. jamen det var midt til eksamen, altså sådan, Ja, det er lærerne ikke sendte snyd. sådan. Det er jo ikke snyd, sådan i princippet. Det er ikke Jamen snyd. altså sådan, vi Jeg læste ved jo det bare godt, lidt når op. Jeg har snakker. fået ChatGPT på computeren, det skulle ikke snyd. Men så de kunne se chat på vores computer, det sagde jeg bare ikke en skid. Jeg tror, altså, Ja. jeg vil ikke betegne det som snyd, men jeg kan godt se, hvorfor folk vil sige. Altså, vores lærer var sådan lidt, nej, I skal ikke tage chat på den der måde, så derfor var det snyd jo. Men altså, på nogle Det er skoler fair er det nok. ikke snyd, som sagt. Men ellers er snyd. Jeg vil godt bruge det. Ligesom du har for eksamen, så giver det god mening, fordi sådan, du sidder alligevel bare og venter. Ja. Might as well sådan, sidde og lære lidt mere, you know? Altså blive klogere. Ja, jeg snød også til dansk. Jeg ved ikke lige, hvis jeg skal lige se min sidste. Hvor er den? Det ved vi ikke. Jeg har den her. Okay, lad os høre. Nå, jeg har bygget en bænk for min skole. Ja. Min buschauffør besvimede. Mm-hmm. Jeg er blevet taget for at stjæle. Okay, jeg ved med den bussen, fordi det ved jeg godt. Den er rigtig. Fordi jeg var der, da du bare fucking sagde det til mig. I spansk. Så, den er rigtig. Og... Du er blevet taget for at stjæle. Ja, Det er løgn. ja, det kan godt. Der er noget fishy der. Men hvad var den første? Hvad var det? Når jeg har bygget en bænk for min skole. Jeg Vil tror, du bede om det, eller var det en opgave? Det var en opgave. Har det så bænken? Ja, det tror jeg. Gør det. Synes du selv, den var god? Bænken, nej. Hvorfor var den dårlig? Men lyselilla, og den havde et forfærdeligt navn. Hvad hed den? Jeg tror, det var TGB-bænken eller sådan noget. Okay, og... Nu kan jeg ikke huske den sidste. Du tager på stjæle. Hvad stjæl du? Slik fra, hvad hedder det? Kiosken. Ja, men fra de der, hvor du blandt selv slik. Hvordan blev du taget i det? Manden i kassen så mig. Nå. Men det har jeg sgu da også gjort. Jeg var buh, var det der blev taget, eller ej? Jeg blev sgu taget. Han så mig så gøre det. Fordi jeg puttede dem ikke ned i en pose. Jeg sådan stak dem ned i min lomme. Nej. Okay, jeg tror, at 3'erne leg. Hvilken dag jeg blev taget? Stjæl? Hvad var to? Det var bussen. Det var buschaufføren. Det er ikke Buschauffør toeren. besvimer. Så det er etteren. Så det er etteren. At jeg har bygget en bænk for skolen. Nej, det er etteren. Det er med buschaufføren. Nej, det er Nå, bønnen den med buschaufføren er løgn. Så du tror, min buschauffør har... er løgn, Ikke har besvimet. og du tror, jeg har taget... Ding, ding, ding. Det er fordi, jeg var der til spand, da hun kom ind og sagde det. Det er derfor, Ja. du ikke ved det. Det er fordi, hun var på vej med 5C-bussen, ikke? Og så ventede hun bare fucking lang tid. Ja, ja. Og så var den bare fucking besvimet. Og så kom hun ind midt i spansk time, og vi sidder mig, Smilla, Sille, Hanna, Nicoline, så alle sammen. Det var slet ikke engang den der historie, jeg tænkte på. Det var Hvordan det var kom du ikke engang min videre? buschauffør besvimer. Fordi vi, Nå. der var en anden, der var en fem, jeg ved det ikke. Vi stod stille, og så sådan, fik alle at vide, at vi skulle ud, og så tog vi alle sammen den anden 5C bag. Vi skulle skifte 5C. Vi kunne ikke blive den der. Og man kunne se på buschaufføren, han var sådan lidt, wow, you know, han var kind of out of it. Agtig. Men det var anden gang, jeg havde oplevet det faktisk. Første gang, så jeg var på vej hjem. Fra, jeg kan ikke huske det. Jeg kan ikke lige huske, hvorfor jeg var på vej, men jeg var i gang med at tage hjem. I 141 i Albertslund. Og vi var kommet til, jeg ved ikke lige, hvis I har været der før, men der, hvor Badesøen er henne. Nej. Badesøen, sådan, bussen kører ind dengang i de gamle ruter, by the way. Fordi jeg har ikke boet der i de nye ruter. Men i det, de ville køre ind i Badesø parkeringspladsen. Og så ville de stå der ved busopstedet, og så ville de køre ud. Og vi stod sådan kinda der i ret lang tid, you know. Sådan, det var rigtig underligt.
Og så sådan kigger jeg, buschauffør, og alle begynder sådan, folk, vi kan opdage, at vi har siddet her i ret lang tid, og vi vil ikke være her i så lang tid. Specifikt fordi der er ingen, der kommer ind. Der er ikke nogen i det her busstopsted. Det er det mest øde busstopsted, men de skal gå derhen, fordi de skal køre fra den almindelige vej ind, så de kan ikke bare se dem. De skal køre derhen, for at tjekke, hvis der er nogen. Og så vil de køre ud. Og vi stod der virkelig lang tid. Og så kigger vi, og han er bare helt knocked out. Og vi er sådan, hvad sker der? Og så når folk begynder at køre derhen, så står han sådan kind op i sådan panik. Og så kører han bare videre. Og og så vi kom over til næste busstopsted, og folk spurgte ham, er du okay, bla bla. Og han var sådan, jeg er okay, jeg synes bare, jeg så ikke lige, hvad der skete, I don't know. Han var igen out of it. Og så skulle jeg af. Så det var første gang. Det var den historie, jeg tænkte på. Jeg har helt glemt den der med falset. Shit, man. Det er derfor, jeg kunne huske det. Eller det var Nej, jeg sagde, det er var rigtigt. Nå, jeg har haft 2 buschauffører, der beskriver på mig. Er du okay? Ja. Så var det træt. Nej, jeg sidder bare og leger. Wow. Godt så. Nu har vi kørt med alle spørgsmålene. Eller nu alle de historier. Er der nogen, der overrasker jer? Eller, I kender ikke. Altså, I kender ikke. Men altså, er der noget, der var altså sjovt? hvor mange tror I... Hvor mange fik I rigtig ved? Ja, det er rigtigt nok. Skriv det ned i kommentarfeltet, eller whatever I har lyst til det. Hvis I har spillet med, så tak. Men nu går vi til who's most likely to questions. Ved du, vi bliver skulle sgu gøre? sjovt. Ja. Vi burde have et eller andet, ikke? Som der er alle os værd, og så må vi tage det op, når der vi tror, det hedder pege. Ja, Ej, vi din skulle er have haft sådan... din er nemmere at pege på, men mig faktisk, vi skal sådan over dig hele tiden. Okay. Men nu har vi ikke et andet, som der sådan er dit, og det er noget, der er mit, og det er noget, der er fælles med. Jeg tænker bare, det er fint. For i dag... Jeg har det, jeg har. Hvad har du? Jeg har. Hvad var det? Oh no. Men jeg har de der legetøj, som vi købte i Frederiksberg Center. Så aberne? Jeg har den der pole, som vi ødelagde helt. Det er sådan et eller andet. Hvad hedder de her? Tapas squishies? Hå? En tapas squishy, er det ikke det, de hedder? Det ved jeg. Jeg synes, min søster har sådan sådan noget. Det er sådan en, vi har ødelagt, kind of. Vi var i Frederiksberg Centeret en eller anden dag efter skole. Og hvad hedder det? vi skippede skole. Det var efter skole. Nej, vi pjekkede på engelsk. Her. Har den her ting. Og jeg har den squishy. Jeg vil gerne være den her. Okay, hvad vil du være? Så Hvor har vi den pænt hver jo? hvad betyder det her? Det ved jeg ikke. Kan man ikke tænke om. Hvorfor skulle vi bruge Det ved jeg ikke. Hvad hedder det? Lige meget. Nå. Nej, men vi var i Frederiksberg Centeret, og så var der nogle sådan kind of... Hvad hedder det på dansk? Det var vending machines. Det er jo ikke en vending machine. Fuck, hvad så? Det er jo ikke en vending machine. En vending machine er sådan en, man får snacks ud af. Det var det sgu da også. Nå, det er en gacha. Sådan de der gacha steder, hvor du kan få alle mulige ting. Og vi puttede rigtig mange 20 i, og så fik vi sådan en abe. Vi fik alle mulige sjove ting. Sådan, I kender godt de der aber på TikTok, som er De der, invincible, hvor du kan kaste dem fra sådan Nu en... snakker vi for meget. Det var ikke meningen. Jeg ved ikke, det var gerne en historie, ikke? Men det var ikke, det var meningen var jo. Ja. Men jo, vi kan nå det. Det er fordi, vi er faktisk ikke engang... Det ved jeg godt, men altså, været sådan, jeg vil bare, vi kommer til at snakke om videre om historien og sådan alt muligt. Vi skal lige høre om aber. Okay, det. Ja, så hvad det, vi har købt de her aber, og vi legede med dem, og så blev mine aber i stykker. Ja. Og så, så gik vi ned og købte is, og så imens, jeg ved ikke lige, jeg synes, det var en god idé at begynde at røre ved det der klistrede noget ind i. Altså Og ud så- af aben. Altså Den ud der af ting. aben, fordi aben var gået i stykker. Men vi har... Men Vi har dem ikke, vi skal ikke bruge dem længere. Hvorfor det? vi kunne have 3 ting, altså sådan... Hvor vi... Næste gang vi laver husmorslag, Ved så du har vi ikke, skilte. vi tager på telefon, ikke? Og så skriver vi navnet på, og så sådan, tager vi dem op på den der måde. Så. Okay. Det er nemmere. Så, okay, det er cute. Så vi går på Snap. Ja. Er der så ikke bare en, der kan lave den og sende den ind i chatten? Jo, det gør du det. Så sender du dem bare med alle sammen. Så har vi alle navnene. Sådan her. Og så skal Og så gør vi med, altså sådan, vi alle sammen har en farve hver. Altså sådan en er hvid, en er blå, en er grøn eller andet. For det er sådan lidt nemmere. Så sådan her. Ja, det er nemmere. Præcis. Nå, det kan man ikke se. Prøv at skrive ned for din lydstyrke. Ja. Skal det være omvendt sted? Nej, det er fint nok sgu.
Okay, jeg ved ikke, hvordan det virker. Nu sender den... Nå, så får han af dem også. Han er kommet til at være så forvirret. Hvorfor der kommer til at være... Den næste bliver sådan blå. Må jeg godt få rød? Ja, det kan jeg godt. Så er det sådan kinder, så det her Okay, er Olivia. det kan godt være, at vi havde en plan, ikke? Men altså, den plan var heller ikke tænkt sådan i Lige. detaljer ud. Så nu bliver det, som det bliver. Lige. Men det bliver sjovt indtil videre. Dog er vi lidt underlige nu, fordi vi sidder og kigger på en telefon. Men vi kan under... Ved du, vi kan under som Olivia. honey. Jeg kan under ham. Jeg venter på min pakke, ikke? Og jeg har ikke købt noget. Jeg kan slet ikke se det. Det er fint. Jeg venter på min pakke. Og sådan, jeg har ikke købt noget online i så lang tid, ikke? Som om jeg har ikke glemt, hvordan man sådan Skal vi også bruge det her? venter på det her. Jeg sidder og tjekker på den hver time. Jeg tænker, hvornår kommer den? Hvornår er den der? Altså sådan, og den er kun lige landet i Danmark. Ej, jeg har også lige bestilt Shein. Jeg har faktisk lige bestilt min gallerkjole. Fra Shein. Nå, jeg skal også gælder. Han er kommet til at være så forvirret, guys. Jeg siger det bare. Nå, okay, det er inde i klasse. Det er inde i vores gruppe. Jeg har et spørgsmål til dig, Jenna. Ja. Hvad hvis den ikke ender med at være sådan selling expectations for Shein, eller ikke sådan? Så er det det. Så, må jeg, så kan jeg altid bruge min reliable kjole fra Dimension. Min Dimension kjole, som har brugt til rigtig mange ting. Nå, okay, er vi klar? Hvad er det, download fra? Oh shit. Okay. Okay. Så download dem til din kamerarulle, så kan du hurtigere gå igennem dem, Fatima. Ja. Ja. Nå, vi har bare lavet sådan navne. Vores navne på. Ja, okay, det kan jeg godt. Nå, den skifter bare lige. Ja. Hvorfor det? Nå, så bare lås jeg stod først jo. Sådan der, så roterer den ikke længere. Rosa. Okay, bare. Hvor cute. Ej, det er sgu ret cute. Men jeg kan godt se det lidt. Nå, vi laver who's most likely to. Jeg ved ikke, hvis vi kommer til at gå igennem alle spørgsmålene, fordi der er ret mange. Men vi tager i hvert fald dem, vi synes kommer til at være sjovest, eller dem, vi synes, der er de bedste til at svare. Og nogle sådan, og hvis der er en sjov historie, så har vi dem. Og så lås din telefon. Hvorfor det? Fordi så vender billedet det. Fordi hvis vi holder den sådan her, så vender din telefon Ja. på den der måde. Okay, er vi klar? Ja. Første spørgsmål. Who's most likely to become a meme? Den er så... Jeg føler den her, fordi jeg føler, der er nogle ting. Ja, på plads. der er et bestemt moment, som jeg tænker på med den her. Okay. Vi kan jo godt se din svar, der er jo klar, at du Ja, men jeg ved det ikke endnu. Okay. Jo, vi er så hurtigt altid. Nej, men jeg føler, jeg har den. Okay, 3, 2, 1. Jeg ser. Jeg føler, fordi nogle gange fancy, hvis du siger nogle ting, Du sagde og det, man Jenna, tænker, men du den sagde omvendt. mig. Hvad? Du sagde mig. Yes. Jeg siger Fatima, fordi der er nogle gange, hvor Fatima, hun bare sådan... For eksempel, da du var gammel, bare støv sofaen af, og så kan du trække vejret. Jeg tænkte på den der video, vi har på min computer, hvor hun bare står helt stille. Nej, Fatima er sådan kind of mean quoted. Men hvorfor sagde jeg mig? Jenna, hun laver Jeg vil altså ikke, jeg vil ikke kunne Ja, overveje men jeg- Olivia. Jeg føler, Olivias memes vil ikke være sådan en sjov meme. Det vil være sådan Men jeg må relatable gerne sige meme. mig selv, ikke? Jeg må Ja, gerne. ja. Du må gerne sige Ja. dig selv. Du vil også sige dig selv. Det er Okay. okay. Det der. Hvis jeg måtte det. Who's most likely to accidentally send a text to the wrong person? Hvor er din flasher der på? Hvorfor kan man ikke se det i kameraet? Men min flash er ikke tændt. Det var lige tændt for. What? Det var helt... Ja, det... Er det fordi, du har trykket på den? What? Nej, kig. Ja, det kan ske, det der. Det er fordi, du har det der tændt for. Jamen, det, Hvorfor gjorde den det før, så? Jamen, det er fordi, at Nej, den gjorde det. Jeg har lige gjort det sådan. Du skal gøre det her. What? Ja, du har det ikke. Sorry, du har det min ikke. flash er... Du har det ikke, Olivia. Nej. Det er fordi, du ikke har lavet det der installation ting. Nej, det Til er installation Nå, ting. okay. Vi kommer på afvej igen. Nå, ja. Okay. Okay. Ja, Jeg har ikke. Jeg kan se det hele, Jenna. Sorry. 3, kan jeg faktisk også. 2, 1. Olivia! Ja. Olivia vil godt kunne gøre det der. Send den til den forkerte person. Du vil ikke kunne sende den til den forkerte person. Jeg Du vil har sendt umuligt til mig kunne sende- forkert. Mig? Jeg har sendt alle mulige ting forkert. Jeg har aldrig sendt noget forkert til nogen.
Jeg har aldrig sendt forkert. Jeg sendte til min onkel et eller andet med en taske, og så sagde han, og så gjorde han grin med mig, og så spurgte han mig om alle mulige spørgsmål, og så stoppede jeg med at snakke med ham. Jeg har kun sendt den ene forkert en, men det er fordi, at jeg havde slukket for alt lyset på min telefon, fordi det var ved at løbe tør for batteri. Og jeg synes, at mor var bare hjem, og så blev jeg slået til min veninde i stedet for. Men altså sådan, hun kunne godt bare vide, at jeg var på vej hjem. Der er 20. Nå. Okay. Who's most likely to laugh at the wrong moment? Altså, det vil ikke alle sammen godt, jo. 3, 2, 1. Fuck, det skete i dag. Og hun var på helt fucking grinefly med matematik, ikke? Fuck, det var sjovt, mand. Fatima, hun kan bare ikke sådan. Nu kan ikke Hun kan ikke en seriøs situation. Og det værste er, når der faktisk er en situation, så er det også to sådan, der er sådan. Det. Altså, Altså sådan, du gør det i sådan daglig sådan ting, ikke? Altså for eksempel i timerne, eller hvis det er sådan en... Nej, der er mange gange, hvor jeg faktisk er seriøs, men I bare tager det for sjovt og siger Jamen, sådan, sådan, fuck, man, jeg gider ikke det her. Jamen sådan i møde, for eksempel, så kan det godt være, du gør det. Men sådan, hvis det er sådan en begravelse, eller sådan et eller andet ting, ikke? Så Ej. kunne jeg også bare se os super. jamen, jeg vil også stå og flække. Ej, Jeg ja. tror ikke, jeg vil kunne tage. Begravelse. Det handler om, hvem det er, hvis Det er begravelse. også, hvem det er, ja. Sådan, jeg vil flække af gren, hvis det var sådan. Nå, men jeg vil kigge Hvis på det ikke er folk. en person- Jeg vil flække Det er en af dem, der sad og græd og sådan noget. Sådan, hvorfor græder de sådan der så mærkeligt? Og sådan. Jeg vil hvis jeg græder, Nej, for nej, nej, to be nej, honest, nej, nej. når jeg tænker på sådan en begravelse, synes det lyder så freaking cringe. Ja, men det er så til det der debatten ting, ikke? Så var der hende der Leila, fuck hun hed, ikke? Hun lignede, hun græd, ikke? Fuck, hun var ved at få Ja. det største grineflip. Ej, sorry, men der var sådan de her politikere, der kom for at debattere, inden valget blev slut. Og en af politikerne, Sådan, hun havde en resting face. Hendes resting face var bare, hun lignede, hun græd. Og det Hun ligner tog til at virkelig, tude. hun græder. Det er lignede virkelig, altså sådan, det sorry, ligner men hun er rigtig sød, og hun var rigtig god til at Altså, hun var god til det, altså sådan, hun havde Dog, gode hun argumenter. lignede en person, der helt så konstant skulle græde. Ja. Og Nå. hun var ved at flække grin, mand. Og det værste var, en ting det var, at hun var ved at flække grin. Det var, vi sad hele første G i fucking salen. Samtidig med Ja. anden og tredje G, som der også var med, der Ej, gerne det blev var med til det. ikke? forfærdeligt. Og sådan lidt, hun var så til på den. Eneste grund til, hun ikke grinede, det var fordi de der pamphlets, som vi fik i starten af den, ikke? Og jeg holdt den op til hendes ansigt, så hun kunne se politikeren. Det var den eneste fucking grund til, hun ikke grinede. Den eneste grund. Eller Ja. Så tag noget vand. skal jeg helt vejen ud? Tag min drikkedunk. Skal jeg også hen? Ej! Skal jeg også hente den? Ej, prøv at se den her meme. Prøv at se den her human meme her. Nå, den næste. Er det ikke en dårlig ting? Nej, meme er Nej, sjovt. gør Gør I I memes mindste er til et meme, bro? Jeg synes ikke, at memes er en dårlig ting. Der er nogle memes, der er rigtig At forfærdelige, gøre synes et jeg. menneske til et meme? Ja, ved du godt, der er hende der kombucha girl er famous nu på grund af det. Hun tjener Jeg vil fucking ikke være kasse. famous, tak. Det er den der dame, der sådan smagte kombucha, og så er sådan der... Nå. Prøv at se. Jeg vidste ikke, det var kombucha. Jeg troede bare, sådan. Det var kombucha, synes jeg. Jeg synes, det var det, jeg så sådan ikke en dokumentar, men så en lille interview Guys. om hende. Nu skal vi videre. Vi skal videre det rigtigt. Who's most likely to trip over nothing? Ej, den har jeg fandme, mand. Ja, kom. Så der er to her. Der er en, og vi kender alle sammen den ene 3, der. 2, 1. Det er ikke Olivia. Det er så meget Olivia. Olivia har ikke væltet en enkelt gang. Der var hvor mange gange Olivia har væltet og trippet dagene, altså. Så jeg ikke har haft holdt hende. Det er ikke rigtigt, det med. Ja. Du valgte over et eller intet Hun i dag. væltede hele tiden, og jeg holdt Hvornår? hende hele tiden. Hvis jeg ikke havde Hvornår holdt var hende, hele hun væltede tiden? på gulvet og havde sådan inde i skadestuen. Jeg har lavet på skadestuen først og fremmest. Det er ikke sådan. Det er ikke rigtigt. Og for det andet, ja, jeg falder, men jeg falder ikke ligesom Jenna, hun. Og heller ikke over ingenting, så falder jeg over mine egne fødder. Så det er mere dig, der falder over ingenting. Jeg falder over faktisk Fatima faldt over en ting i dag. Det er derfor, jeg sagde, der var to. Det er enten mig eller hende. Det er også rigtigt. Men ja. Who's most likely to... Nu gør det igen. Er det en time, eller er det 40 minutter? Det er en time. En time. Har vi snakket 40 minutter? Så har vi kun snakket i 30 minutter. nej, vi har snakket i 40 minutter. Det er min eller til din. Men det er anden gang. Og i den første gang, så var det lige i starten. Det er rigtigt. Okay. Nå. Så det gør Okay. vi halvvejs. Det er godt, det er godt. Who's most likely to become rich? Jeg håber, vi alle bliver rige. Ja.
Men Who's most likely to? Men er det sådan tilfældigvis, eller er det sådan, de var Hvor meget mega- average? Nå, okay, Hvor meget hvad siger skal du vi? have? Hvad vil du have, du skal Hvad have? siger vi? Siger vi tilfældigvis? Hallo? Altså, hvor man Nej, der er rig. Altså, rig er rig. Så hvor meget rig? Altså, hvad mener Bro, du? a lot of money. Og jeg kan ikke tænke på det. Så hvad Ikke Bill Gates rig, calm down. Men sådan, altså, hvor du ikke har brug for at tænke over penge. Så når du køber noget, har du brug over for at tænke over, hvor meget det koster. Ja, altså, når jeg køber ting nu, jeg er jo ikke rig. Når jeg køber ting, så kommer det til at have en impact på mig senere. Det vil det ikke gøre for den her person. Eller det der Lad os sige, det er du nogen, der kan tjener... arbejde, jo. Jeg ved ikke om, hvordan man... Hvad en almindelig Rig er persons rig. Altså, rig vil være, hvis du har over 1 million, 1 million i løn. I løn. Det er jo meget. Altså i lønnen per måned, bro. Per måned. Det betyder, altså, du tjener ro på. 12.000. Det er sådan billionærskatte, det er ikke rig. Jamen, det er Det er men, okay, fint, whatever. Hvem siger vi Vi tilfældigt? taler rig, det er det, vi taler. Tæller vi tilfældigt, eller tæller vi... Der er de en gerne her vil- af os, der vil gerne. Sådan, der prøver faktisk at lave en Jeg kæmpe tænker indsats. tilfældigt. Kan Vi siger tilfældigt. Altså, hvem vil tilfældigt. accidentally vinde sådan, win the lottery eller sådan noget? Ja. Okay, hvem vil tilfældigt vinde? Ej, jeg ved det ikke. Jeg må godt. Tilfældigt? 3, 2, 1. Jeg sagde Fatima. Ej, jeg synes Fatima, at hun tilfældigvis løser nogle mange ting selv på en eller anden måde. Så jeg vil om tilfældigvis sådan finde en scratch ticket, der også er det er brugt rigtigt. Men 2 millioner kroner. Jeg kunne også godt se dig sådan, være sådan helt high borger eller en lotteri. Ja, og så ikke? kom Og så til at sådan, den ene dag, hvor du var og du køber den, og sådan, der er ikke noget, ikke? Og så køber den, ej, prøv lige igen, og sådan, ikke for sikkerheds skyld, ikke? Og så, eller for de venindes eller sådan noget, ikke? Og så bare sådan... Kommer man gambler? Ej. Nej. Men jo, jeg kunne også godt se det. Men jeg føler tilfældigvis rig, så vil det blive Fatima. Ja. Hvad så med gerne vil sådan blive rig? Det ved jeg ikke, fordi hvem der har ikke lyst til at være rig? Ja. Okay, lad os Altså tage næste. sådan... Ja. Who's most likely to move to another country? Jeg ved godt, hvem det ikke er. Jeg ved godt, hvem det ikke er. Giver det mening? Jeg synes bare, jeg ved ikke lige nu. I don't really know. Jeg har bare valgt the safe option, I guess. 3. Nå. Du tænker sådan? Jeg er sådan lidt forvirret, men okay. Jamen, det er ikke et spørgsmål, vi nogensinde har tænkt over. Vi tænker sådan, jeg synes ikke, vi tænker så meget om fremtiden. Som vi burde. Nej, vi tænker kun fremtiden sådan et par måneder. Ja, vi tæller Flere sådan år. max til september. Ja. 3, 2, 1. Jeg ser mig. Vil du flytte ud af Danmark? Jeg vil gerne. Ej. Jeg vil hellere flytte til England. Okay, fair nok. Hvad sagde du? Det virker. Mig? Jeg skal ikke bo her. Skal ikke bo her, desværre. Jeg kan ikke. That's not happening. Hvor vil du gerne bo? Mig, alt andet end Danmark. Jeg sværger på det her tidspunkt heller Nej, Sverige. hvis du skulle bo et sted, hvor Hvis jeg vil du skulle bo et sted, så skal det være et sted, hvor sådan, der er mere rumaktivitet. Kan du mene? Rumaktivitet eller Ja. romantik? Rumaktivitet. Altså Nå, rum. Danmark laver ikke noget inden for rummet. Vi betaler for andre til at gøre det for os, men vi gør ikke så meget. Ikke lige det. Så jeg vil flytte til et land, der går lidt mere op i det. Giver det mening? Ja. Okay. Eller altså alt andet end Danmark. Nå. Who's most likely to become famous? Hvad siger vi, tilfældigt eller med vilje igen? Skal vi sige tilfældigt? Jeg siger tilfældigt. Og med vilje den her gang. Skal vi sige med vilje? Ja, det er med den her gang. Men lige gerne blive famous. Ja. Jeg tænker Så ved jeg ikke, hvem det er. Det ved jeg. Jeg ved godt, hvem det er tilfældigt. Det ved jeg Og også. signer noget. Med vilje. Med vilje? Okay. Yes. Okay, tilfældigt, så kom. Tilfældigt. 3, 2, 1. Du sagde det selv. Nej, jeg sagde fast i mig. Nå. Det vil ikke ske. Ej, jeg vil tænke sådan... Janne, hun Jeg må tænkte blive- fast i mig, at hun ville lave en Nej, men hun vil også lave et eller andet, som Og så er lave en sådan- video, så ville hun falde, og så ville bare en video. Det Men kan jeg jeg også poster- godt. Ligesom det der Jeg meme. gør jo heller ikke, men jeg ved, jeg har nogle drafts, hvor jeg vil faktisk blive kendt, hvis jeg postede dem. Over hvor fandme grineren de er. Men det gør jeg ikke, because I just don't post like that. Jeg var sådan Olivia. Nej, du var Okay. Jeg vil gerne have nogle
Who's most likely to join a cult? Af hvad? Hvorfor bliver jeg forstået lige nu? Hvad er det? Hvad er det der kort? Hvad? En kult. Hvad er det? Det er. Hvem vil højst sandsynligt være med i en kult? Hvad tror du? Ud af Du altså, ved ikke, hvad hvad det en kult betyder. er. en kult? Ved du ikke, hvad en kult er? Nej. Det er sådan... Hvordan ved du ikke, hvad en kult er? De der sociale nogen, hun ikke ved. Det er et sted, hvor at man sådan praktiserer ting, som er lidt underlige. Du ved om det kristendom, ikke? Nå, de der ting der. Kristendom, det er ikke en kult, men der er folk, Nej. der har taget kristendom til et højere level, og tror, at Gud gør Ja. alle mulige andre ting også. Der er også faktisk mange kulter i Sydamerika, hvor der er mand, der siger... Ja. Jeg er en mand fra... Jeg er Guds Profet eller eller et eller andet. Jeg er Gud, og jeg hjælper jer. Og så tager han... Generelt så ser man kulte som en negativ ting. Ej, who is most likely here to join it? Ja. Ej, det gad jeg godt vide. Jamen, Jeg føler. Det er enten. Okay, Kasper. Hvad er det, man kan give det igen? Hvor var det, du skulle gå? hvad? Ikke endnu. Og 15. Og det var dig. Det var min mor. Min mor, hun følger skolens indsats, og hun ser det der gala-ting. Cute. Nå. Jeg siger... Jeg ved godt, hvad jeg siger. Jeg ved ikke, hvad jeg Obviously. siger. Nej, men det er fordi, jeg tror ikke, Fatima ved. Nej. Jeg tror ikke, Fatima ved. Ej, stop. Jeg vil godt lige gøre det færdigt med svaret, altså. Hvad er du klar? Ja, jeg er klar. 3, 2, 1. Fordi jeg er i en. Hun er min kult. Hvad mener du? Hvorfor mener du? Det er ikke sjovt, jo. Ja, hun er... Altså, hun er faktisk ikke med. Hvordan er hun med i en Du er ikke med. Ikke med, men jeg er stadig Men- jeg er et medlem. Jeg er et medlem. Hvordan er du med i en kult? Det er fordi, den der sted, hvor jeg... Okay, det kan vi lige... Ja, vi har samtalen efter. Nej, jeg vil virkelig gerne høre det. Det gør vi efter. Jeg kan faktisk ikke, at det her, det begynder med at tage plads i mit hoved, og jeg ikke kan lave videre her. Nej, det er okay. Vi gør det efter helst, fordi... Bare hurtigt. Nej. Hurtigt efter. Okay. Hvad for en kult er det? The KKK. Det er det ikke. Hun er ikke med i The KKK, guys. Nej. Okay, det er jokes. Hun er ikke med i KKK. Bro, lad mig lige vide det. KKK er en gruppe. Ja, jeg Du kender ved godt hvad KKK. Okay, godt. Nu skal vi så. Skulle lige så ud det. Hun er ikke med i The KKK, okay? Det var bare en joke. Sorry, hvis det var en dårlig joke. Lad os tage Who's most likely to cry in Ej, bro, public? må jeg ikke vide det. Du får det at vide efter Fatima. Who's most likely... Ej, det er så meget Olivia. Nå, Okay, 3, 2, 1. Græd in public! Det er dig. Hvorfor er det mig? Jeg har ikke græd in public! Jeg har. ja, du ville også godt kunne græde i public. Jeg vil også kunne. Men sådan, I ville faktisk kunne græde i public. Vi vil græde sammen. Jeg har ikke græd Det in er en god public! ting. Jeg vil også godt... Jeg elsker at græde i public, men folk Fatima kommer hen kan og ikke begynder finde med at noget at spørge græde. dig. Jeg har ikke Ej, græd. okay, det er rigtigt nok. Svaret er højst sandsynligt mig. Det er ikke mig. Du gjorde det til festen, sgu da. Hvilken fest? Min fest. Nå, men det er jo ikke en public, det er hjemme hos dig. Præcis. Det er jo hjemme hos dig, det er ikke hjemme hos public. dig. Men du græd også på, da du afleverede... Men det var lucky public, det var ikke alone jo. Hvad afleveret? Natter på stationen. Gør det? Det sagde du om sidst. Okay. Du er meget harmonise... Nej. Fatima, jeg vil gerne Det hedder emotional. Jeg vil gerne have, at du forklarer, hvad kommunist er. Fatima, please stop med at bruge nogle fagbegreber, du ikke ved, hvad det betyder. Og ikke giver mening. Jeg skal til at sige harmonisere. Humaniseret. Wow! Det hedder emotional, din fucking... Humaniseret. Jeg ser det der. Okay, vent lige. Okay, vi skal gå. Ja, men jeg kunne bare ikke finde ordet, okay? Din halshud. Din ligesom krabiseret. Den var... Ej, hvor cute. Nå, okay. Nu blev vi have to gå videre. Okay, who's most likely to
Surviving zombie apocalypse. Hvad fanden betyder det? Det overleve. Hvis vi er blevet overtaget af zombier, hvem vil overleve? Mig. Ikke fucking sige svaret. Det er ikke dig. Ja, det var sjovt, jeg har ikke sagt det. Gå. Okay, men Det er vi må ikke lige kigge på jer. Jeg tror, at jeg er til, at vil dø. Jeg ville faktisk. Okay. Jeg tror ærligt, jeg vil overleve. Tror du ikke, du vil overleve? Faktisk. 3, 2, 1. Dig selv! Wow. Det er ikke Fatima. Jeg tror virkelig ikke, du vil kunne overleve. Ja. Jeg tror, du vil se dem. Det er det, Hvad skal hun se? Hun skal se hvilken så... Guys, hvis I har en zombiefilm, så recommend det til hende, så kan hun se, at hun vil ikke Det er overleve ikke scary, bro. Der er ingen det er ikke zombie-film, scary, der er men det er ikke scary. Men Det er de bare bare for tænker ting til at at overleve. fortælle dig. Det er sådan der, det er. Ja, ja. Jamen, du overlever ikke. Okay, zombie. Nej, jeg vil faktisk ikke. Men hvorfor tager du det selv? Hvad? Jeg er bare Jeg vil bedre. ikke. Jeg er bare bedre, desværre. Ja. Jeg, Jenna er bare sådan. jeg er bare bedre, Ja. desværre. Det er rigtigt. Jeg tror også, jeg ville kunne se dig. Nej. Det ved jeg ikke. Men jeg føler også, du ville være så bange. At Ja. det ville være upsi-dupsi, så løb hun ikke hurtigt nok, og så døde hun. Jeg vil ikke løbe hurtigt nok, men jeg tror ikke, hun er Det- bange, men jeg tror ikke, hun løber Ej. hurtigt. Okay. Who's most likely to talk to animals like they understand? Det er min mamma. Er din mor med i den her? Nej, men altså, spørgsmålet var direkte, så var jeg sådan, det er min mamma. Vi tager 2 spørgsmål mere, Ja, er vi fine? og så er vi færdige. Er vi fine? Lad mig lige, skal vi Jeg er starte? klar. 3, 3, 2, 1. Ej, er vi så færdige med hele podcasten? Podcasten. Ja. Hvorfor siger vi... Hvad var spørgsmålet? Jeg føler, at Fatima vil snakke med sin kat, og så tro, at katten Det gør forstår jeg hende. også, men Ja. jeg... Men du gør det sammen med din hund. Det er rent. Ja, Hvordan det var har- begge to. Men min Jeg- kat forstår det også. Hun forstår også, hvad jeg siger. Min hund forstod det ikke, men jeg sagde stadig, at vi skulle lave en dagbog. Vi skulle lave en ordbog til ham. Han skulle fortælle mig, hvad det er, hans forskellige ansigter og hans udtryk betyder, så jeg kan forstå det. Min kat forstår godt, at jeg siger bisu til den. Ja, Bisu? Ja, Ja, nogle gange forstår det godt nogle ord. Min hund Ja. forstår også godt tur Det er navnet. ud i tisse og alt det det der. betyder kys på fransk. Nå. Nå, Det talte Okay. vi faktisk om i sidste podcast. Kan vi det? Ja. hvad gør vi? Bisu? Nej, det gjorde vi ikke. Vi sagde bare, hvad navnet var. Nej, Nå. så talte vi om det. Who's most likely to get in trouble for talking too much? Fuck det. Den kender vi jo allerede, mand. Kom. 3, 2, 1. Tada! Oopsies. Du har allerede i matematik i dag. Gør det? Ja, Ej, det synes jeg var- kæft. Det var ikke mig, det var Aya. Nej, han er også til dig. Kan vi det? Ja, vi bliver med at snakke til Hanna. Nå. Må jeg gerne lige hurtigt skrive mig? Please. Nå, bare sig det. Nej, jeg vil gerne skrive det. Hvorfor? Bare sig Jeg det. skider ikke, det er dig, der skal sige det. Så hvad? Okay, vel, lad mig tage en imens. Who's most likely to overshare personal information? Altså min selv eller min Om en selv. Det vil jeg aldrig kunne gøre. Jeg ved Det er ikke. ikke det, pointen for i fucking spillet er, for du kan ikke sige, det er ikke mig, der skal ville gøre det. Men jeg er vant til, det er sådan der, men okay. Hvem skulle det være? Jeg synes, ingen af os vil gøre det sådan rigtigt, men jeg føler, den, der vil gøre det måske hurtigst, tænker jeg. Ja. Du skal også huske, det skal sådan være læseligt. Gud. Altså, Ellers skal fordi nogle gange Fatima, altså, I vil ikke, hvis I vil ikke skrive med Fatima. Det er ikke en ting, man har lyst til. Nej. Men vil faktisk helst aldrig skrive med Fatima. Fordi hun skriver et ord ad gangen. Og en ting er, vi har en gruppechat med os 4 piger, altså ved dig, ikke? Så for det første, så skriver hun i gruppechatten et ord ad gangen, ikke? For det andet, når man så svarer på beskeden lige efter 2 sekunder, så svarer hun ikke igen. Altså, hun skrev i vores schema, Hvad mener du, jeg hun skrev i vores svarer sgu da? schema i går. Jeg svarede efter mindre end 2 minutter. Hun svarede ikke før det var hvad, klokken 3, inden jeg startede på at lave min negle. Og så svarede hun først om aftenen og tænkte, hvem kommer i morgen? Nå, det er fordi, jeg havde swiper, så sådan, det har jeg ikke tid til nu. Så lukker jeg. Wow, hvor det helskab på vores gruppechat. Jeg havde swiper. Nå, okay, hvad var det for spørgsmålet? Så det ikke, gør det? Nej, jeg så den hun læste. Men hvad er først, nu kan jeg kørt igennem.
Hvad er det her? Okay. Men det er klart, at det giver mening, fordi... Spørgsmålet er den her. Bare omformulere den. Nej, omformulere den. Nej, det er det andet. Vi skal svare på, who's most likely to overshare personal information. Nå, har vi ikke gjort det endnu? Nej. Vent Du lige. skal lige vælge en også. Har du valgt en? Ja. Okay, hvad skal du vælge en? Har du valgt en? Jeg finder lige med, hvem vil gøre det først, okay? Ja, okay, kom. 3, 2, 1. Det var også Olivia min. Ej, hvor vi den var god. Okay. Den er ikke god, fordi I'm sorry. Hvordan skal man fall in love with... så står, who's most likely to fall in love with... Det er ikke det, der er mening. Det er ikke det, der er With mening. someone Det er they ikke det, met det on the betyder. first date Nej, because a lot happened between them. Hvad betyder det? I skal omformulere den på jeres egen måde. Jeg ved jo Det ikke, er bare hvad det spørgsmålet emne. er. Det er bare emnet, vi ender over. Okay, who's most likely to fall in love with someone they just met? Lad os sige det. Hvorfor det? Det er jo kedeligt. Men fuck mener du spørgsmålet så? Så fatter jeg jo ikke lige, hvad der sker længere. skal selv omformulere spørgsmålet. Hvorfor skal jeg det? I forhold til emnet. Og nej, hvorfor skipper du på mig? Hvad Nej. er emnet? Jeg vil Nej, også, slet ikke. jeg vil vil lade også sige, Fatima. jeg vil også sige, det var hende. Jeg siger det Fatima. Jamen, du Nej, er du ikke er rigtigt, jo. Nej, du er ikke. Det er Nej, rigtigt. det... Jeg siger det her. Olivia. Ja. Det er ikke mig. Det er så meget Olivia. Svæver på alt. Det er så meget Olivia, mand. Okay. Who's most likely to get caught lying? Nej. Men hvor har du beviser på det? Vi skal ikke sidde og beef lige nu. Det kan vi gøre off camera. Hørte du, hvad jeg sagde? Hvad sagde du? For det første, nej. For det andet, nej. For det tredje, fuck nej. Du er klar over, ikke? Jeg kendte personen i 16 år, der Ja, fuck. Når første det er gang jeg rigtigt. så ham, var jeg fucking Det er rigtigt. blære, mand. Det er Hvordan rigtigt. sker jeg? Men så kunne du lige pludselig godt lide en anden en. Ja, men det er jo ikke så ikke første gang, jeg har set ham. Nej, ikke ham. Jeg siger, at så kunne du lige pludselig godt lide en anden. Det Bare lige dit sige, ex. Det er ikke Den dit næste, der ex. kommer, cut line, det fatter med det, og jeg lavede, I'm sorry, men jeg Who's lavede most ødelagt den likely der. to get caught lying? Og det var det. Det var sgu ret hyggeligt, det der. Vi skal have en lang samtale. Ej, ja. Vi skal have en lang samtale efter. Ja, Ja, vi skal have en lang samtale. vi skal have en lang samtale efter det her. En lang Nå, samtale. det var rigtig hyggeligt for den her episode, og vi er rigtig glade. Det var... Ja. Skal vi sige noget om den næste, eller skal vi ikke gøre det? Vil det I gør vi gerne næste have en gang. lille sneak peek af den næste episode? Fordi i hvert fald det, vi har tænkt, altså hvis det ikke sker, så bliver det en future episode i hvert fald. Den næste episode er en episode, der har rigtig meget vand involveret. Det ved hun ikke engang. Det siger vi, og det er det. Og næste episode, der er der en, der bliver waxet i foden og får pillet hår af en gang med en sheet. Det har noget at gøre med, hvem der vinder og hvem der taber. Taberen bliver waxet. Du ved ikke, hvorfor har du ikke snakket med dig? Hvorfor har vi ikke det? Det har vi ikke aftalt. Jo. Cut det. Bye! Okay, og en sidste ting. Vi ses i morgen om morgenen. Bye. Bye!